Hej Thomas Ratzak her. Jeg kommer til Sæby den 15. oktober for at afholde foredrag om den personlige attitude, altså den mentale indstilling, vi mobiliserer i en given situation. Og enten jeg har været jægersoldat, minerydder i den tredje verden, fotograf i Sydamerika, IT-sælger eller bare ganske almindelig dansker, der har det altid været udslagsgivende for mig, om jeg har tillagt en positiv eller en negativ attitude. Altså, når jeg har stået over for en udfordring, et problem, kald det hvad I vil, så har det været min mentale indstilling, der har afgjort, om jeg har fået succes eller fiasko. Og med udgangspunkt i mine egne historier, der vil jeg afholde foredraget. Det vil jeg som sagt gøre her i Sæby den 15. oktober. Jeg glæder mig til at komme, og vi ses. Ha' det godt, indtil vi ses. Hej.